Ja, man kan noget med dem. Hvor er det dygtig, Oscar. Hvor er det dygtig. Det var godt. Hvor lille farmand. Hvor er det hyggeligt at komme ud sammen med hvalpene. Det var godt, Oscar. Ja, dygtig. Dygtig, Oscar. Øj, ja, det var godt. Dygtig. Nej, se de to. Øj. Øj, hvor du kan løbe. Han er sød. Ej, du er sød. Det var godt, Oscar. Ej, du er dygtig. Ej, kan du lege med de små hunde? Dygtig. Ja. Ja. En lille datter. En lille datterpige. Forsigtig, Oscar. Ja, dygtig. Hva? Oscar, dygtig. Ja, det var godt. Dygtig. Hva? Hvor er det sød. Og der var en til. Hva? Nej, hvor det var sjovt. Dygtig. Forsigtig, Oscar. Ja. Jeg glæder mig til at vise Else det her. Må glemme noget? Ja. Det var fint. Det var fint, Oscar. Hva? Dygtig.